Victor Mikkelsen, yes. Drømmestart på Danmarks 4-1 sejr. Det så lidt pres efter første halvleg. Hvorfor er det lige halvt efter? Ja, altså vi snakkede lidt om, at vi skulle prøve at stå lidt på dem, lidt kompakt. Vi kommer så til at stå lidt for langt tilbage på banen, og vi er ikke gode nok til at holde fast med. Så det er det, vi har Thomas, der sparker to indenfor. Hvad er det, der gør UKS så gode? De er gode tekniske. De har nogle rigtig dygtige centrale midtbanespillere. Og så er de bare gode overalt på banen. Og I får rettet på nogle ting, fordi det bliver meget mere lige anden halvleg, hvor UKS ikke. De har selvfølgelig nogle perioder, hvor de presser på, men det er også dem, der skal jagte målene. Ja. Hvad er det, altså, hvorfor er I ovenpå i anden halvleg? Team spirit, for fanden. Så vi er fandme et godt hold. Vi snakker sammen, og vi spiller sammen, og vi står bare sammen som enhed. Det er fandme fantastisk. Tak. Ja, tak.